Vi går i dybden med tingene. Alle nørderne er jo ligesom samlet sammen, så vi kan rigtig sidde og nørde igennem. Og det er meget fedt. Man får ligesom lov til at nørde igennem, når man er her. Det er også det, vi kommer for. Lære noget mere. Blive dygtigere. Man kan bruge det til noget ude i den virkelige verden. At hjælpe læger, eller det kan være beskyttet privatlivets fred. Når man går blandt de bedste forskere og PhD-studerende, så er der altid nogen, der er meget bedre end en. Du er det ikke mig, der er bedst, men jeg er blandt de bedste.